Halløj, alle mine dejlige freaks. Klokken den er lige nu 23:57. Og vi sidder på Ønskeøen. Det er den 33. Og lige om lidt er den 1. maj. Og der har vi sådan en præmie til top IS, jo. Bum, bum, bum. Og det skal være så kort nu her. Det er sådan, den eneste, der er online, lige pt. Udover mig selv, det er Nikolaj. Og vi har som sagt 3 eller 2 minutter igen. Så selvom det er lidt før tid, så tror jeg godt, vi kan annoncere vinderne nu. Skulderskalerne er sindssygt. Så er det selvfølgelig andre, der vinder, men det, nej, det kan ikke lade sig gøre. Så vores top 1, det vil sige den til 1.500 kroner til Minecraft, sjovt nok. Det bliver altså underscore Nikolaj og hans ø. Så tillykke til dig, Nikolaj, med det gavekort der. Det skal vi nok lige få sendt. Så har vi nummer 2, der har vi DG Frede. Der kommer ind med en solid anden plads med næsten 16.000. Ja, næsten 16.000 point. Og Nikolaj har været på lidt op 20.000. Og så har vi Mastrup med 14.377. Og hvis sådan lige vi skal se på, hvor tæt nummer 4 var, så lægger de altså på 10.000. Det vil sige, det er altså godt spring. Så det er helt klart de tre her, som har knoklet mest på serveren, skal vi sige sådan. Så det er egentlig ikke så tosset igen. Så tillykke til jer med gevinsten. Jeg skal nok lige sørge for, jeg tror, DG kender jeg. Nikolaj har jeg på Discord. Mastrup tror jeg ikke lige, jeg har, men jeg ved, at han er gode venner med Lasse. Så vi skal nok lige sørge for, at gevinsterne kommer ud til folk. Så yes, det er ingen problem der. Vi snytter ikke eller noget som helst. Så det. Men jeg tænker simpelthen, at det vi gør nu, det er, at vi tager en lille rundtur på de forskellige øer, top 1, 2 og 3 i den video her, for ligesom at vise lidt frem, hvordan de øer de er. Så winner of 1500 DKK, yes. Lol. Hvor er det dumt. Det er dumt, mand. Han har simpelthen sådan en lille dims her. Vi har noget The Skeleton XP Farm, der er lukket lige pt. Det ved jeg ikke hvorfor, men det er det. Så har vi noget andet pynt. Vi har en masse drage, som I kan se. Vi har også drage hernede, og en masse blaze spawner. Lad lige være med lag computer. Så har vi en enchanted rum her, hvor du frit kan komme og få enchanted dine ting. Vi kan også se, at han har en del forskellige har åbnet til dig. Nå, så jeg kom ud, eller hvad? Det kunne jeg også bare have brugt through, men tak for det. Okay. Ja, så har han en lille ting. Så kan I se her, så har han en lille hvad hedder sådan noget, cobblestone generator herover. Ja, lige præcis. Som kører der, lidt eller samme design som min også. Som det var Fred, der kom på den i sin tid. Så har vi en famøse griseskubber her. Det er lige før, jeg tror, det var mig, der fandt på den. Det ved jeg ikke, men det er i hvert fald, jeg har bygget sådan en. Jeg har ikke FK. Slap af. Så har vi et eller andet her, jeg ikke ved, hvad er. Det bliver nok til noget på et tidspunkt. Herover der har vi sådan nogle en emeralder og nogle svampe under vand. Ja, åbenbart. Så har vi en masse showcase herovre. Vi har noget is. Vi har sådan en lille base-tingling her med Rasmus støtte møgkøler og sådan lidt forskelligt. Og så har her, der har vi en lille kaktusfarm. Det er sådan nok at tænke, hvordan i alverden kan den her ø have så mange. For det første har den en masse fakler, men hvordan kan den have så mange IS-level? Og hvis nu vi lige går i game mode 3 her, og så vil vi lige hoppe under. Så kan I godt begynde at se. Der er fuldstændig fyldt op med ting her under vandet.
Vi har blandt andet en hel del moral hernede også. Og jamen, der er alt muligt redstone, og det ene, og det andet, og det tredje, og det fjerde. Så der er altså rimelig mange ressourcer hernede, og det er jo derfra, han har alle IS-levelsene. Derudover så har han også en lille beacon hernede, hvor han også har en masse spawners. Spawner. Og så har han også, skal vi se her, jo, alle de her forskellige drags og så videre. Så det er sådan, det er nok der, hvor han har alle sine niveau ting. Så han har ikke gået så voldsomt meget op i byggemasse, men han har gået voldsomt meget op i bare stå mine, og den mod tjene en masse levels. Hvis vi går til IS, whoops, igen, så har vi DG Frederik på en anden plads. Hvis jeg ikke får lov til at trykke. Hvorfor kan jeg ikke det? Og så skriver vi asset tp DG Fred. Sådan der. Så kommer vi lige til DG Freds Island. Og velkommen til et grønt paradis. som I ser her igen, masser af fakler. En anden ting, eller ikke en anden ting, men herover der har vi altså gevinsten. Eller ikke gevinsten, men herover der har vi pengene. Som Fred, han har smidt mange penge i her. Alle blokkene, som under vand her. Derudover så har Fred en rigtig masse beacons, som man også kan se her. Nogle forskellige spawner og andre ting, der ligger under her også. Og en masse ovne. Så yes, det er sådan set Fred. Så han begynder lidt på en kaktus frem herovre også. Han har en masse grise hernede. Så har vi en gris på 15.000 lige ud. Bumsi. Så har vi to styks miner her. Så mine. Og noget nether rack. Og sådan lidt forskellige ting. Portal til nether og så videre. Så det var også IS nummer 2. Hvor er det DG Fred. Han er vinder af de 1.000 kroner. Og her har vi så også lige en mob farm, kan jeg se. Som kører herned og kommer med pile og andre forskellige ting. Den har faktisk ikke set før. Så også lige lidt træ og så videre. Så. Men så skal vi tale til Mastrup. Det er vist sådan her. Hans navn er yes. Boom. Sådan der. Den er lidt speciel, den her ø. Og jeg tror næsten, uden at være for ond, at det er min yndlingsø i de tre. Udseendsmæssigt i hvert fald. For det første, så er der voldt mange fakler. Det er fordi, fakler lige også med til at give point. Derudover så op i luften, der er der ekstremt mange vines. Og det er simpelthen også af den grund, at vines åbenbart også er med til at give point. Det er dog ikke ret meget, men man kan sige, når først man placerer den deroppe, så gror de bare stille og roligt ned af gratis. Så har vi noget pumpkin farm, der er startet herovre også, som har kørt. Det er det, man kunne høre, der over det hele. Så ja, lige præcis. Lag til Molle. Så det er knap så lækkert. Så har de et eller andet herinde, som jeg ikke helt forstår, hvad er. De har en masse villagers. Jeg tror, det er et forsøg på at lave en Iron Golem spawner. Jeg tror dog ikke lige, det lykkedes for dem. Så. Men ellers har de nogle grise spawner her også. Så de har den her en lidt større version, den jeg har, til at skubbe grise ned. Og dermed få en masse grisekød, som man også kan se, at de altså har en god option af. Så har de lidt køer her. Og et lille hyggeskab her, sådan lidt walk-in closet-agtigt. Ja. Hvad har de under jorden her? Der kan vi se her igen. Vi har en masse guldblokke her under jorden til beacons. Og så herinde. What? Okay, det forstår jeg ikke helt. Har de simpelthen bygget alt det her under vand? What? Det er jo sindssygt. De har bygget hele vejen ned under vand. What? Det er jo crazy. Og fyldt op med sten. Sten er selvfølgelig også med til at give IS-level, så de har så virkelig, virkelig chok. Det er jo sindssygt. Og så prøver jeg lige sten der herovre også. Eller ikke sten special over. Det er rigtig godt, må man sige. De har gået til den og kom langt, men desværre så var det ikke helt nok. Og de var faktisk på en anden plads tidligere i dag.
Men det lykkedes for DG Frede lige at give den en slutspurt og komme på anden pladsen i stedet for. Så har vi en det skal I næsten lige prøve at se den her. Den er lidt smart. Hvis jeg sådan lige gider virke. Så ryger der Blazers ned. Ej, den virker ikke, gør den det? Start, stop. Jeg ser der, så skubber den Blazers ind i midten. Bum. Og så er sådan noget bunden der, der sådan skubber til dem, hvis de kommer langt nok tilbage. Jeg er lige ikke helt kommet nu. Nu kommer der en hernede, nu er der en helt uden bagved der. Yes, og så kommer den der bum, og så skubber den frem. Og så skulle den gerne ende hernede. Hvis vi får sådan der. Okay, hvorfor har de fjernet, så de ikke ryger ned? Nå, de har lavet et eller andet lort, det ved jeg ikke lige hvorfor. Som de ikke kan ryge ned mere. Okay, det er fordi, der var lukket der. Okay, jeg skal lige lave, hvordan den fungerer her. Sådan der, så ryger den ned. Og så kan man stå her og smadre Blazers. Skidesmart. Så det må jeg sige, det er det, jeg vil kalde for flot maskinføring. Jeg tror, jeg kommer til at smadre det der, så det er ikke lige så godt. Det fikser vi lige igen. Upsi, ingen problem. Men lad os lige stoppe den igen og lukke på tilførslen. Så yes, nice nok. Så det var altså ø nummer 3. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil sige mange, mange tak til, eller ikke mange, mange tak, men mange, mange gange tillykke til de tre vindere. Jeg skal nok lige sørge for egentlig enten i morgen eller i overmorgen, så får jeg lige genereret de her rabatkuponer til jer, og får smidt afsted efter jer. Sådan at vi har det på det rene. Så, men det var egentlig bare alt for den her video. Mange tak for alle dem, der har spillet på Ønskeøen her. Det har været skide hyggeligt. Vi er ikke færdige nu. Bare roligt, jeg skal nok stadig lave video herindfra og så videre og hygge. Hvis ikke man er kommet i gang med at spille nu, så er man stadig meget velkommen til at komme ind og spille på Ønskeøen og hygge sammen med os andre. Så, yes, ikke også? Rain, hvorfor 4 har du skiftet skin? Hvad? Har vi ikke låst skinnene? Det kan ikke lade sig gøre, det der. Fordi det, den der går efter det der... Nå, det må jeg lige få kigget på et tidspunkt. Det fatter ingenting af det der. Så... Men ja, jeg tror egentlig ikke, der er andet end at sige en tak for nu, alle mine dejlige freaks. Så indtil vi ses næste gang igen, så må I som altid have det fantastisk godt. Hej hej. We'll be right back.